Hej så alle sammen, og velkommen til Nintendo Talk. I dag vil jeg sætte mit sidste punktum i Xenoblade. Og det bliver spoilerfrit, så I kan sagtens se med. Jeg håber faktisk, at jer, som der ikke har spillet Xenoblade Chronicles 3 endnu, ser den her video. Og jeg håber, at de ting, jeg siger her til aften, kommer til at påvirke jer. Selvom I ikke har nogen interesse i serien, selvom hvis der er nogen, der er stædige, jeg ikke vil prøve det, fordi jeg snakker så meget om det, selvom I tænker, at I ikke har tid til det lige nu, og genren ikke er for jer, så håber jeg, at I vil tjekke det ud. For jeg har i dag sat mit sidste statement på det her spil, og jeg vil snakke lidt om forskellige ting. Snakke om noget, der gør, hvorfor det her spil er så betydningsfuldt, og ja, jeg har sat en kop kaffe over, fordi den her video bliver nok rigtig, rigtig lang for mit vedkommende, mens jeg optager det. Jeg ved ikke, hvor lang den bliver, når jeg får det helt klippet sammen, men når jeg snakker, så snakker jeg længe, og jeg sidder nok her formentlig en time og snakker til kameraet. Nogle af jer ved det måske, men og nogle af jer ved det måske heller ikke. Men Xenoblade Chronicles 1 var mit yndlingsspil nogensinde of all time. Ikke bare for genren, men generelt. Og det kom tilbage i år 2011 til Nintendo Wii, hvor jeg endte med at købe det random. Jeg anede ikke noget om spillet. Jeg havde ikke hørt om det. JRPG var ikke noget, jeg spillede. Og det endte jo med at blæse mig fuldstændig bagover. Jeg kan takke Xenoblade Chronicles 1 for at have gjort, at jeg kom ind i den her genre. Og inden da troede jeg ikke, det var noget for mig. Så jeg ved, der er mange mennesker, der tænker, at det ikke er noget for dem. Og alle JRPGs kan ikke de kan ikke vise. Hvis du har prøvet et JRPG, så er du ikke, og du ikke bryder dig om det, så er det ikke sikkert, at du ikke kan lide nogen andre JRPGs. Fordi der er ret stor forskel på, hvordan måden kampsystemet er på, og hvordan opbygningen på selve menuerne er, og måden sidequests bliver taklet på. Det kan godt være, at nogle af jer har spillet nogle JRPGs, som der har brændt jer af. Please prøv Xenoblade Chronicles-serien. Især 1 og 3'eren. Jeg bliver meget hyped omkring Nintendo Directs og spil, som jeg ser frem til. Og nogle gange tænker folk virkelig, at ender du ikke bare med at blive skuffet, når du har denne her. Jeg kan godt lide at sætte mine følelser ud på tøjet. Sådan er jeg som menneske. Og det indebærer, at man kan enten blive skuffet eller positiv. Jeg har ikke lyst til at være in the middle. Så føler jeg ikke noget. Noget af det, der giver mig livsglæde, det er at føle en begejstring, eller føle en sorg, eller at bare føle. Det er derfor, at jeg er meget en flødebolle på nogle fronter, og jeg tror, jeg meget bliver rørt af spil, jeg bliver rørt af film, jeg bliver rørt af musik. Og det er altid nogle ting, der virkelig kan hive i mine følelser, de ting. Så hvis det hele spiller, så er jeg solgt. Og jeg er så glad for det, fordi jeg mærker noget, som jeg tror ikke alle mærker. Jeg har for eksempel ikke nogen interesse i visuelle noveller. Og jeg har hørt mange gode ting og mange folk snakke omkring To The Moon. Jeg ved, at den her genre ikke er for mig. Og jeg så, Brian havde lavet et opslag omkring det. Jeg kan komme lige ud på et lille sidespor, men det her, det er bare en snak, hvor jeg ikke rigtig ved, hvor det fører hen. Men jeg håber til sidst, det giver mening. Og jeg var meget sådan der, jamen den her genre er ikke for mig. Jeg kan mærke, at der var et eller andet, der klikkede for mig, da jeg hørte soundtracket, fordi Brian havde snakket mig om det, og så er en af dagene på arbejdet,
så valgte jeg at sætte soundtracket på. Og selvom jeg ikke er til den her type spil, så var der noget magi i musikken, der gjorde, at jeg tænkte, jeg bliver nødt til at prøve det her, for jeg kan mærke kærligheden. Jeg kan mærke, at der er følelser på spil her. Jeg ved, genren ikke er mig. Selvom den har det der artstyle, jeg godt kan lide, så ved jeg også godt, at der ikke er meget gameplay. Det er en fortælling, hvor at man laver små opgaver. Og allerede der, der vil jeg have stemplet et spil fuldkommen. Men når jeg kan mærke kærligheden i noget musik, jeg kan se kærligheden i artstylen, jeg hører baggrunden til, hvorfor det her spil blev skabt, jeg finder ud af, at collectoren findes, og ser, hvilke ting der er i, så er der noget i mig, der rører sig. Jeg ender så også forhåbentlig en dag med at ende med at købe collectoren, det ser vi i Spiljagt del 4, om jeg ender med at gøre det. På en eller anden dag ender det med at ske, for jeg kan mærke, at der er noget kærlighed til den her ting, selvom genren ikke er for mig. Med det sagt, så håber jeg, at I kan finde måske et eller andet magi ved Xenoblade Chronicles 3. Start med det. Dyrk det. Og måske tag et skridt ad gang imod hen mod serien. Lad være med at spille det her spil i en følelse af tvang, i følelse af, at du skal nå det, inden et andet spil udkommer. Tag det, når det passer dig i dit liv. For jeg tror virkelig, at selv jeg, som der ikke er til genren, kan finde noget magi her. Det er ikke for sjovt, at jeg roser det her spil så meget til Xenoblade Chronicles-serien. Det er ikke for sjovt, at jeg snakker så meget om Xenoblade Chronicles 3, at nogen er ved at blive vanvittige af det. Jeg snakkede meget om Xenoblade Chronicles 1, også før i tiden, inden Xenoblade 3 var udkommet. Og annonceret det hele taget. Jeg har snakket meget om Xenoblade Chronicles 2. Og der gik rygter om, at Xenoblade Chronicles 3 snart blev annonceret. Der var en direct i september 2020, hvor at jeg var på Malta, hvor jeg regnede med, at det ville komme. Og allerede der havde jeg hype for det. Det kom så ikke. Og jeg tænkte, nå, det sker nok en anden dag. Det viser så, at directen efterfølgende, der skete det. Og nu vil jeg bare sådan lige random opremse, hvad jeg egentlig har gjort siden da. Fordi jeg føler virkelig, at jeg har gjort mit omkring det her spil. Og jeg kan ikke gøre mere nu. Så jeg håber, at de her sidste ord måske kan skubbe den sidste tvivl i jer til at samle det her spil op. Jeg lavede en video tilbage i februar i år, som er, jeg ved ikke, hvornår man kan sige, noget er gået viralt, men i forhold til, at vi ligger normalt på omkring 100-200 views på vores videoer, så var min Xenoblade Chronicles 3-reaktion en video, som endte med at få over, jeg tror, den er oppe på omkring 21.000 views. Udlandske folk var inde og kommentere på det, selvom de ikke forstod, hvad jeg sagde. Der er ikke så meget, jeg siger, men det er mest lyde, kan man sige. Vi fik udlandske subscribers til vores kanal. Og derfra besluttede jeg mig for, at jeg vil lave anmeldelser på Xenoblade-serien. Jeg satte mig for at lave Xenoblade Chronicles X Review. Og sammenlagt brugte jeg over 50 timer på at lave den anmeldelse. Jeg fik hjælp af mange, og tak til alle jer. Jeg håber, I har set videoen. Der ligger meget tid og kærlighed i den video. Vi var ude og filme på et kontor. Vi lavede sketches. Vi var i Jylland og filmede en musikvideo, hvor at nogle gymnastikpiger var med til at danse. Jeg sidder og redigerer mine videoer på min telefon, hvor jeg bruger iMovie. Jeg har en iPhone 12 normal. Nej, en iPhone 12 Pro. Jeg sidder med små fingre og redigerer lyd, klipper sammen, justerer lyden, laver sceneskift, lægger ting ind ovenpå billederne via min telefon. Jeg har ikke
forstanden på at bruge et redigeringsprogram på en computer. Så den tid, jeg brugte med min telefon, jeg sad op flere nætter på at lave den. Og alt det gjorde jeg for kærligheden til det kommende Xenoblade Chronicles 3. Jeg spillede et spil, jeg ikke brød mig om, Xenoblade X, og lejede en Wii U, så jeg kunne spille det. Jeg endte med at gennemføre det og anmelde det, og fandt ud af, at jeg faktisk bedre kunne lide, end jeg troede. Jeg havde det så sjovt med at lave den video, men jeg brugte også rigtig mange kræfter på den, og folk var meget, meget søde omkring modtagelsen af det. Jeg er meget stolt over den video. Nok den video, jeg er mest stolt af at have lavet sammen med Gris-videoen. Og det var bare starten på rejsen. Jeg havde også tænkt mig at lave Xenoblade Chronicles 1, 2, Tårne Golden Country, review. Men ud fra mine redskaber. Jeg er alenemand sammen med Salih, men Salih han laver sine projekter, og jeg laver mine projekter. Selvom vi er tomandshold, så har vi hver vores ting, vi laver. Så jeg stod alene med det, når man skal lave de her videoer. Det tager lang tid at skrive manuskript i det hele taget. Og jeg kunne mærke, at det næste review, jeg skulle lave, det var på mit yndlingsspil, Xenoblade Chronicles 1. Og jeg manglede ord for at beskrive det. Jeg synes, de sværeste anmeldelser at lave er af spil, som jeg virkelig elsker. Jeg har nemmere ved at anmelde spil, der er middelmådige eller decideret dårlige. Så jeg er altid meget svært ved, når jeg skal lave nogle rosende anmeldelser, fordi jeg føler også nogle gange, at de rosende ord bliver bare flødebollet snak. Og jeg tror nogle gange, at mit ordforråd mangler en form for udvikling til at kunne beskrive noget, når det er magisk. Fordi jeg er i forvejen en, der bruger meget store ord til at beskrive ting. Efter mit review på Xenoblade X, der kom der en ny trailer til Xenoblade Chronicles 3, som jeg lavede en reaction til. Og igen slog den, kom den godt igennem. Ikke op i flere tusind views, men den er vores femte mest sete video. Og der var mange, der skrev til mig dengang, at de glædede sig til at se min reaktion, hvor crazy jeg ville gå amok og sådan noget. Og nogen blev lidt skuffet over min reaktion, fordi den ikke var sådan der, ligesom den første reaktion. Men en ting, I skal vide, det er, at alle mine reaktioner på Nintendo Talk er ægte. Jeg var aldrig nogensinde fremprovokeret en reaktion eller en følelse. Og det er klart, jeg vil ikke kunne reagere på samme måde, da man så en videreudvikling af en trailer på et spil, der var blevet annonceret. Jeg vidste jo, spillet kom. Der blev vist nogle små ting, som der gjorde mig hyped. Men første gang, vi så Xenoblade Chronicles 3, vidste jeg ikke, det kom. Jeg var sådan i min følelsesvold. Alt sprang ud af mig. Så det var aldrig, jeg var aldrig kunne komme med sådan en reaktion igen. Hvis Xenoblade Chronicles 4 kommer, så er det ikke engang sikkert, at det kommer op på det niveau overhovedet, fordi det afhænger meget af rygter, og om jeg tror, det kommer, og mine forventninger til den direct. Og jeg tror, at den reaktion, der var på den video tilbage i februar, var den ultimative reaktion af glæde og lykke og begejstring, at man kunne... Jeg ved ikke, hvorfor jeg sidder og bliver rørt, mens jeg sidder og snakker, og jeg ved godt, der er mange, der synes, jeg er en flødebolle. Men jeg bliver sgu rørt af at snakke om Xenoblade Chronicles 3. Og det her, det er den sidste video, jeg vil lave omkring spillet. Så det har også en betydning, selvom vi kun har næsten 300 subscribers, så er det her jo også en lille rejse, jeg selv er på. Det er et katalog, jeg vil gå tilbage til og huske minder i det her. Efter den trailerfremvisning, kort inden der faktisk, der havde jeg lavet en grund til at sige det her, derfor opremse de ting, jeg føler, jeg har gjort for og vise min kærlighed til den her spilserie og det her spil. Derefter så lavede jeg en giveaway på Xenoblade Chronicles 3, som ikke var sponsoreret, men er egen, en forudbestilling. Og den vandt Brian. Så jeg er glad for, at jeg var med til at lave en konkurrence omkring spillet, for også at vise et form for
hvor meget den her serie betyder for mig. Jeg lavede en nedtælling, da der var omkring 24 dage på Xenoblade Chronicles 3, hvor jeg tælte hver dag ned til det. Hvor at jeg prøvede at finde på nogle nye sjove måder at sige, at nedtællingen var i gang, som virkelig også tog lang tid. Og jeg prøvede at skabe en form for hype i gruppen, og det lykkedes også til en vis grad. Og det var nedtællingen til, at vi skulle mødes, og vi skulle ind og købe spillet sammen. Hvor at der var blevet oprettet en begivenhed, hvor os fra Nintendo Talk skulle mødes og tage sammen ind hos Nintendo Pusheren og købe vores eksemplar, som vi havde forudbestilt. Det var en fuldstændig magisk aften, og der kom rigtig mange fra gruppen. Vi lavede optakt, drak, spiste skuff. Hele dagen stod på Xenoblade for mit vedkommende, så lige han kom lidt før hjemme hos mig, eller han kom om morgenen, og vi var i gang hele dagen. Vi var inde at hente, og jeg spillede hele natten. Og dagen efter, jeg havde taget fri, og det var bare magisk. Og jeg havde 2,5 måneder, hvor jeg oplevede det vildeste, som der så nemt kunne have skuffet. Fordi at jeg havde så store forventninger, og jeg var klar til at blive skuffet, hvis det var det. Men jeg ville aldrig have givet al den hype, der var op til det her spil, væk. Fordi det var en del af rejsen. At snakke om det, at hype omkring det, at være spændt omkring det. Og hvis du skuffer, så er det en del af pakken. Det er en del af pakken. Det er godt at blive skuffet nogle gange, og det er godt at blive bevist om, at få bekræftet, at ens hype faktisk ikke engang var for meget. Og den hype, jeg havde til Xenoblade Chronicles 3, var så enorm, at jeg næsten kun kunne blive skuffet. Dagene op til inden, hvor Metacritic kom ud med deres review, hvor den fik rigtig god karakter, gik jeg fuldstændig amok. Jeg lavede en video 4 dage inden spillet udkom, hvor jeg snakkede om, at nu er jeg mit nok største øjeblik som gamers. Jeg var nok i det øjeblik som gamer, hvor at det ikke bliver større. Jeg havde lavet små teaser på, hvor meget jeg glæder mig, hvor jeg lavede en video, hvor jeg talte ned fra 50 dage, og det var sådan en dag, der aldrig sikkert ville komme. Det var sådan en, det føltes som en dag, der aldrig ville komme, og da den så kom, kunne jeg slet ikke sådan gribe ud efter det. Jeg sidder for kuldegysning over hele kroppen med at tænke på den her rejse. Jeg spillede det her spil og vidste godt, at der sikkert ville være nogle små hint til de forrige spil. Det jeg blev vist, og det er så svært underligt, fordi jeg ved, at nogen bliver skuffet over, at der ikke blev vist mere til 1'eren og 2'eren, hvor jeg tænker sådan, hvad havde I forventet? Fordi jeg havde forventet ret meget, og alligevel fik jeg mere, end jeg havde troet. Så folk, der har blevet skuffet over det, har jeg meget svært ved at forstå. Sådan, havde I regnet med, at jeg vil jo ikke komme ind på spoilers, men jeg tænkte virkelig, at vi blev forkælet, og jeg var på røven over det. I kapitel 4 blev jeg ramt første gang, hvor jeg tænkte, okay, nu rammer det. Og kapitel 5 ødelagde mig fuldstændig. Hvor den stærkeste cutscenes, jeg nogensinde oplevet i nogen spil, er der. Jeg har lavet et review omkring spillet, som også var en del af den rejse, på omkring 35 minutter, som er fyldt med spoilers. Jeg håber, jeg der ikke har gennemført spillet, når I ender med at gennemføre det, går ind og tjekker videoen. Jeg håber, jer, der aldrig tænker, I kommer til at spille spillet, vil se videoen. Og jeg håber, jer, som der allerede har gennemført det, I har lyst til at gå ind og se det. Og tak til jer, der har set den. Den er faktisk klaret sig ret godt, når man tænker på, at den er fyldt med spoilers. Og der sker bare nogle ting i det spil, som er fuldstændig magisk. Karaktererne er likeable. Jeg roser jo alle de her ting i videoen. Jeg har svært ved at forstå folk, der har nogle problemer med nogle af hovedkaraktererne. Jeg synes, der er så meget lag i det, og det er helt klart det er et spil, hvor at der bliver lagt mest vægt på hver eneste karakter i spillet. De får en sidequest-historie hver, som for mit vedkommende er meget, meget dyb og god. Musikken, fantastisk. Jeg kommer nogle eksempler i videoen på, hvor fantastisk musikken er.
Der har spillet endte med at komme før tid, hvilket overraskede mange, og man formoder, at den blev byttet rundt datoen med Splatoon. Hvilket også gjorde, at der var bøvl med collector-udgaven af... Der var en del bøvl med collector-udgaven af... Xenoblade Chronicles 3. Og den kom jo først senere efter spillet var udkommet, og man skulle gøre det igennem Nintendos egen side, hvilket var noget værre bøvl, og der var mange, der ikke fik det. Jeg havde jo standardeksemplaren her, og den dag, hvor vi holdt den der begivenhedsdag, der fik jeg Shulk af Philip, hvilket jeg er dybt taknemmelig over. Da spillet udkom, var jeg inde og købte det fysisk hos Nintendo Pusher. Jeg har spillet... Jeg har spillet digital. Jeg har købt expansion packen, så når DLC'en kommer, så har jeg den liggende klar. Og jeg har jo fået collectoren her med en steelbook. Og desværre, så fulgte der jo ikke noget spil med. Så den er tom herinde. Der er selvfølgelig artbooken, som man kan se herinde. Og jeg har lagt min klistermærke også her, som jeg fik fra Nintendo Pusher. I den ene side her, der lå steelbooken. Og jeg har jo min eksemplar her. Og... Jeg ved ikke, om jeg er blevet vanvittig, men i dag, der købte jeg så en sealed eksemplar af Xenoblade Chronicles 3. Og det vil jeg gøre for at fuldende min Collector Edition. Så nu er den fuldendt. Nu har jeg pakken her. Den kan desværre ikke blive sealed, fordi den kom ikke sealed. Jeg har min standard eksemplar her. Så tænker man jo nok, det ultimative er sket. Men nej. For sådan en tosse som jeg, der elsker det her spil så meget, har den sealed herinde. En åben eksemplar med spillet. Har det som digitalt spil og DLC, men jeg har også en steelbook her uden noget spil i. Og hvad gør man så? Man køber en eksemplar mere. Med andre ord, jeg har tre eksemplarer af Xenoblade Chronicles 3, hvor at denne her Cartier style, denne her kommer i den her, så der også er et spil ind det her, fordi det piner mig, at det her spil ikke har et spileksemplar i hver. Så jeg tror, jeg har gjort mit, og det føles godt. Fordi Xenoblade Chronicles 3 er mit absolute yndlingsspil nogensinde. Med flere længder. Ingen spil er perfekte. Der er altid et eller andet, der kan justeres på. Og jeg kommer også med nogle kritikpunkter i mit review. Men det er nogle bagateller. Og jeg kan uden tvivl sige, at det her det er mit absolut yndlingsspil. Nogensinde. Og jeg tror ikke, nogen kan overbevise mig om, at der er nogle andre spil, der er bedre end Xenoblade Chronicles 3. Og det kan godt være, at for deres syn findes der meget bedre spil. Men for mit vedkommende bliver det ikke bedre, fordi der er ikke nogen elementer, mechanics i det her spil, der falder i en dårlig jord for mig. Det er som om spillet, der er lavet til mig. Nu sidder jeg her og har optaget i 45 minutter og tænker, hvorfor var det egentlig, jeg lavede den her video? Og der har nok ikke været den store grund.
andet, end jeg havde brug for lige at opbremse rejsen. Men jeg havde brug for det. Jeg havde brug for at sætte mit sidste punktum på Xenoblade Chronicles 3. Jeg sidder her og har lyst til at spille det igen. Men jeg har gennemført det. 100%. Jeg har fundet alle sidequests, klaret dem. Har levelet alle karakterer op til level 99. Fået alle heroes op på en level 99. Klaret alle de store superbosser. Også den ultimative, hvor jeg også har klaret challenge-moden på ekstra hard. Jeg kan ikke gøre mere i spillet. Og det er mærkeligt, fordi jeg har lyst til at spille videre på det. Jeg har de her spil bag ved mig, og jeg har klaret 50% af dem. Som jeg bare kunne spille for en ny oplevelse. Men det er Xenoblade, jeg har lyst til at spille. Xenoblade Chronicles 3 fik mig til at få en kortvarig burnout. Fordi at jeg følte ingenting, når jeg spillede efter det spil. Heldigvis er jeg kommet ud af den burnout og spiller igen. Gudskelov. Og ja. Hvorfor lavede jeg den her video? Jeg tror bare, jeg havde brug for at sige tak til jer, der var med på rejsen. Tak fordi jeg var med i en podcast på Endcast, hvor jeg snakkede om Xenoblade Chronicles 3. Tak for al rosen, jeg har fået med på vejen, og tak til jer, som der har givet spilserien en chance. Jeg er spændt på fremtiden, og jeg er spændt på den kommende DLC. Ja. Tænk, jeg har 3 eksemplarer af Xenoblade Chronicles 3. Er jeg sindssyg? Måske skulle der være min thumbnail. Er jeg blevet sindssyg? Jeg har ikke så meget mere at sige andet end... Xenoblade Chronicles 3 er mit absolute yndlingsspil nogensinde. Den har historien, den har musikken, den har omgivelserne, den har kampsystemet, den har karaktererne. Den har gameplayet, den har alle mechanics, der bare harmonerer med mig. Og jeg er i tvivl om, at Xenoblade Chronicles 4 nogensinde ville kunne toppe det her spil, fordi at der er så meget ekstra i det her spil, jeg ikke havde regnet med ville komme. Som jeg selvfølgelig ikke kan komme ind på, fordi det giver spoilers, men der sker bare nogle øjeblikke, der er... Så fanservice, så magiske, så tæbekabende. Hvis det er hovedet et ord, det tror jeg ikke, det er. Jeg er blown away over den her spilserie. Og ja. Jeg har ikke så meget mere at sige. Det var Daniel fra Nintendo Talk. Jeg håber, at den her video har været chill at sidde og se. Og... Jeg tror faktisk ikke, I har fået noget ud af den. Jeg tror bare, det var mere mig, der havde brug for at sætte et punktum og move on, indtil DLC'en kommer. ja. I må have det godt alle sammen. Og vi ses forhåbentlig på torsdag, hvor jeg laver Spiljagt del 4. Jeg glæder mig meget. Hej!